Men så må vi hellere se at komme på troldejagt. Vi står her ved sporene ved Møborg Bakkeø. Der står en masse praktisk heroppe. Kigger på kortet. Vi er lige her. Og så er der en sti. Der er faktisk en stor, flot rundtur her. Men der er en seværdighed her. Og det er den seværdighed, der vi skal ud og kigge på. Det er jo altid spændende, når man skal finde sådan en trold. Der er jo ikke lige sådan helt nogen facilist. Det er jo ikke den vej. Men vi tror ikke, det er den vej. Vi tror, vi skal herop ad. Op ad bakken. Vi har lige sendt nogen den her vej. Ja, så hvis de nu kommer tilbage, så er det nok forkert. Vi går i hvert fald op ad her. Ja. Det er ikke lige det der med en strand med det. Der plejer sgu ikke være nogen strand, når man skal gå op ad. Man skal gå op ad. Men det er godt, der er skygger, fordi selvom vi er i september, slut september, ja. så er det varmt ude i solen. Det er god varme her. Ja, altså i sommer der gik vi op til toppen af et bjerg. Det vil jo også op her. Kan du klare det? Nej, men jeg følger med alligevel. Vi kan se herude. Der kan vi se, der er noget sand. Der går nogen dernede. Ja, hun er derovre imellem træerne. Derovre imellem træerne kan man faktisk godt se hende. Skal jeg lige se, om jeg kan zoome så meget. Der er nogen, der slår på klokken. Langt at se det hele derinde imellem. Der kan man lige se hendes ansigt. Jeg tror ikke, vi skal gå ned ad bakken her. Vi fortsætter hen. Nok komme. Så er vi igen på rette spor. Før der gik vi op på skrænten heroppe. Man kan se det i baggrunden. Så vi er gået rundt for oven, hele vejen rundt. Ja. Og så se, hvad der er herovre ved sandstranden. Godt gemt derinde bag ved træerne. Hun er lige deromme bagved. Man kan sådan set ikke se. Wow. Der var den. Og klokken. Jeg så Thomas Dambo, han har lavet et opslag om. Er I klar over, hvor svært det er at få fat i en gammel kirkeklokke? Ja, det er ikke nemt, men det lyder godt. Men vi må se, om man kan finde ud af, hvor den kommer fra. Skænket af Kollektfonden af 1. juli 1795, anno 1946. Vil du prøve at stå under den, mens jeg rammer? Nej. Vil du høre, hvordan det lyder? Nej, det vil jeg ikke. Nå. Men hun er godt nok spritny. Hun er helt ny, ja. Hun nok har brugt en bedre tandpasta. Ja. Og er det til at fange mennesker i? Jeg prøver lige at finde historien. Jamen, jeg hørte den jo. Hvad gør jeg så nu? Nu står jeg herinde. Du er nødt til at finde ud af at få mig ud, for jeg har nøglen til bilen. Kan du ikke lige prøve lige at ringe med klokken, se om jeg slipper fri så? Det her på Trollmap, der kan man finde historien om alle troldene. Men om her, hun hedder Lotte Lokkeklokke. Ja. Lotte har en klokke, klokken har en melodi. Den stopper aldrig med at ringe. Det er rene hekseri. Så før du hører Lottes klokke, løb og gå i hi. For har du først hørt lokkeklokken, lokkeklokken, klapper fælden i. Jamen, jeg står jo sådan set inde i fælden. Jamen, det var fordi jeg hørte en klok. Og så gik jeg hen for at se, hvad det var for en klok. Det skulle jeg så nok ikke have gjort.
Ja, pas du. Og så løber vi. Så løber vi. Ualmindelig flot trold. Har man nu nogle unge mennesker med på tur, så kan man jo passende sende dem op og ned her en par gange. Så får de brugt lidt krudt. 2 skridt frem og 1 tilbage. Hvis I ikke er så meget for at gå, så kan I lige skrive til os. Så får I en lille film om, hvad skal I gøre her. Og hvorfor ved vi det? Det ved vi bare. Forklaring. Når du kommer hertil, hvis du gerne vil have den lange rute rundt, så tager du den vej her til venstre, op ad bakkerne, rundt om hele grusgraven, ned på den anden side, og så kommer du til en trold. Hvis du i stedet for går til højre, der hvor Mette hun står, det er et stykke grus her, lige bag ved græsset der er shelter og kaffesteder, og lige til venstre for det, der er stien ned til trolden. God fornøjelse. Er der noget at sige til, at vi elsker at komme op i det område her? Det er faktisk vores plads, så hvis I vil derude, så ringer I lige og spørger først, ikke også? Men i dag, der kører vi en tur til Thy, så vi skal hen over Rødsund. Hovedfærdselsåre fra hele Thy og sydpå. Man kan enten tage færgen helt ude ved Thyborøn, eller tage broen her ved Rødsund, og ellers kan man køre over Mors. Og så er det sådan set slut. Ja. Så lige nu der er de ved at lave arbejde på broen, og det kommer til at tage rigtig lang tid. Så meget stor kø, og især her, vi er så dumme, vi har kørt fredag til fyraften. Kører en tur op til Akker. Til Fladesø. Vi har været deroppe for nogle år siden. Spørg mig ikke om, hvorfor de fleste søer, jeg har været ved, de er flade. Skal jeg dreje her, eller skal jeg videre? Kent han er lige ude og tjekke terrænet. Hvad mener I ikke? Kan vi køre i det der? Er du sikker på, at vi kan køre igennem det der? Ja. Okay. Der er et spørgsmål om, giver gas nok. Jamen, det forsøger vi da bare så. Og sidder vi fast, så filmer vi det ikke. Eller, det gør vi måske ikke. Vi håber, vi kan komme herfra. Vi kom igennem. Ja, men nu står jeg og kigger på, hvad det er, vi lige har kørt igennem, så tænker jeg, kunne vi kan komme ud herfra igen. Det er først i morgen. Ja, ellers så kører vi den vej der. Ja, det er fint nok. Det er værd med den anden side. Det blev lidt løsere. Ja, for søren det også. Ja, der er jo ingen tilløb til, når du skal køre tilbage. Vi ser. Ellers så må vi ofre en dyne eller et eller andet, til at kan ligge nede i sporene. Men her er i hvert fald lækkert. Og Vesterhavet, der er lige om på den anden side. Jeg tror, at Kent han skal en tur i vandet. Det er det, vi gør først. Ja. Så kommer vi ud til noget vand. Her er lige et stykke ned. Og selv Mette er i badetøjet. Ja, det blev ikke vådt. Ja, men prøv lige at se. Der er jo nogle indervand her, du kan gå i. Hvad siger I til det her? Ja. Men nej. Hvor er folk gået ned hen? Herhen? Eller hvad? Men shit, vi skal op igen jo. Har du tænkt over det? Nej, jeg synes det også bare, det gik. Ja. Ja. Så det er et spørgsmål, om man skal gå helt hen til. Du kan se der, hvor bølgerne går helt ind. Fordi her der er jo fladt som
En pandekage. Nå, jeg slukker lige, fordi vi skal ned ad en høj skrænt. Men så er vandet okay. Det var en kold hånd, der kom der. Nå, Ken, han har lige været ude. Nu får I også lige lov til at se, hvordan vandet det er her. Du mærker de kolde hænder? Nej, jeg skal ikke mærke de kolde hænder. Ja, det er fint. Bare ligge her, hvor der kommer en bølge. Ja, det kommer en nu. Den er pænt stor. Jeg har ikke fået min sikkerhedsstrop med. Nå, der kommer en mere. Hold ved. Du skal holde ved dine briller. Nu er vi lige nødt til at få træk her. Vi synes, vi har fundet sådan en fin god sted. Men prøv lige at se, hvor langt bølgerne de kommer op. Prøv lige at se en udsigt til Rocky Mountains her. Der er den store teleskoplinse på, men man kan se sandet, det falder ned. Bjergene eroderer hele tiden. Jordskred. Her sidst i september går solen jo tidligt ned. Så jeg må vist heller lige en tur op og få taget et solnedgangsbillede. Det er så min chance. Men Ken, han har chance med at stege bøfferne. Og det tager alligevel et godt stykke tid at få stegt dem herude. Men det er rart, at man kan stege det udenfor, så det ikke sviner inde i camperen. Nu må der lige en enkelt lille båd her. Vi holder lige der. I solnedgangsskær. Flade sø, det er det man kan se her. Og nu har Ken gjort tegn til, at aftensmaden den er klar. Bøfferne er ved at være stegt, så må jeg hellere se at komme ned til ham. Vi fik ikke lige timet helt, hvornår aftensmaden var færdig, og hvornår solen den gik ned. Ja, solen den venter jo ikke på sig. Og bøfferne, de er stegt. Det er godt, vi kunne stege dem udenfor. Ja, det sviner. Ja, og så er der ellers alverdens tilbehør til sådan en hjemmelavet caféburger. Det er jo altså ikke alle morgener, man får solskin og blå hav og blå himmel. Det er godt nok tåget her til morgen. Og bilen er fadervåd udvendig. Men vi kan høre havet. Godmorgen her fra Thy. Ja, nu står jeg lige og misser lidt med øjnene, for jeg står med hovedet imod solen for at få lidt varme. Det er tåget i dag, og i går, hvor vi var derhjemme, der tågen den først, sådan forsvandt faktisk først omkring middagstid. Så vi håber, den forsvinder noget før. Men da jeg nu lige skulle til at have kameraet tændt her, nu skal jeg lige prøve at se her. Kan man se? Det er ligesom om, der er en regnbue herinde i togen. Der kan man måske bedre se den. Meget svagt. Jeg kan overhovedet ikke se den med det blotte øje. Og så dog, når jeg nu ved, at den er der, så kan jeg faktisk godt se den. Så er det ved at være afgangen. Nu er det spændende at se, om vi kan komme herfra. Kent, han er lidt nervøs, fordi vi har faktisk også sunken lidt. Ja, vi er sunken lidt med forhjulene. Men må det ikke, det går. Ingen problemer. Ingen problemer. Morgentogen. Så kommer flere her. Måske lidt bedre med den lille kamera. Vi ser alle spændende.
da jeg forsøgte at tage noget video midt om natten af den flotte gule måne, orange måne, der kom op. Så stod jeg op på klitterne, der hvor vi holdt i går. Og så kom der lige pludselig en anden måne til syn og forsvandt. Nå, men det var nok nogen, der kørte op i klitterne, tænkte jeg. Det var det så ikke. Det var Lodbjerg Fyr, og den er vi så lige på vej ud og kigge. En lille smut. Det der efterår, det er noget frygteligt døv. Jakke af og jakke på, og trøje på, og nej, trøje af og jakke på. Trøje på. To trøjer på. Ja. Og det er så vådt om morgenen, og så er man heldig, der kommer lidt sol igennem. Og det var så det fyr, jeg kunne se i går. Stod her. Det var lige sådan en fin oversigtskort. Så er det jo altid nemt lige at finde ud af, hvor det er, vi er henne. Herinde i hønsehuset ved Lodbjerg Fyr, der hænger der rygsække, man kan låne. Og i den her rygsæk, jamen, så er der forskellige aktiviteter. Nå, hvad er der hernede i rygsækken? Du kan finde de 4 verdenshjørner uden et kompas. Okay. En måde at gøre på. Og de fyrfaldende fugle. De fugle, som blev ledt på afveje af det stærke lys fra fyret, når de fløj. Og så kan man nogle gange finde nogle fugle, som ikke hører til her. Okay. Og det at bruge et kompas, det er nok meget nyttigt. Jeg tror, du har taget en, hvor der ikke er ret meget i måske. Nej, jeg tror, det er det samme. Det var et kompas. Det var kompasset. Og ruterne. Det var ruterne, ja. Der er i hvert fald masser af farvegrej og sådan noget derovre. Vandfarver. Og så et herbarium. Og hvad er et herbarium? Det er for at lære om de planter, der er ude i naturen. Ja. Tag avispapir og 2 stykker pap i kurven her nedenunder og put dem ned i rygsækken. Ja, ja. Det er fint nok. Det er et flot tiltag heroppe. Der er en kunstudstilling her. Sidste stik. En, der har taget billeder af en masse døde insekter. Dem prøver vi lige at kigge på. Døde insekter, det er noget, vi kan lide, fordi så stikker de ikke. Men den har nok godt kamera, gør. Ja. Jeg kan rigtig se femmerhårene på benene. Nå, hvad er det for en underjordisk tunnel? Sommer 44 byggede den tyske besættelsesmagt 37 meter lang tunnel mellem bunkeren og fyrtårnet, så soldaterne kunne bevæge sig frem og tilbage mellem de 2 steder i sikkerhed. Jeg ved godt, vi sagde, at vi godt kunne lide døde insekter. Men insekterne gør jo mest gavn, når de er i live. Men når de stikker ind i camperen, så kan vi godt lide, at de ikke er der. Det er nok det mindste rum, jeg har stået i længe. Jeg kan lige dreje rundt. Og det er mit hoved, det er der. Og det ser sådan her ud. Der er jeg op. Hvorfor gør jeg det her? Der er lige der er langt op. Der er langt ned. Jeg håber godt nok udsigten er god, når vi kommer op. Det tror jeg, den er. Så, nu er vi vist ved at være nået toppen. Stod der lige nogen her. Tændevagtrummet. Så kan det ikke være længe inden kaffestedet det åbner. De er ude og hive flaget op nu. Og helt derude af Fladesø, det var der, hvor vi overnattede i går. Og var ved stranden lige nedenfor. Hvad laver du med det? Jamen, jeg fortæller om, at Fladesø har vi der. Og det var lige derude, vi overnattede i går, lige ved stranden. Ja, så behøver jeg ikke gøre det. Så kan jeg tage mig af det tekniske. Du tager dig af det tekniske, ja. Det var så den der fyr. Jeg så i går. Det er vist ikke alle insekter, der er uddøde. Altså nu siger jeg ikke noget om størrelsen, men
Vi er nogen, der kan kaste en skygge. Mette, hun har taget en tur rundt, men prøv at høre, det går alt for langsomt. Så nu laver vi lige en turboudgave. Så inspireret af Camper Vibe, som plejer at tage de der 2 minutters tur på campingpladsen, så tager vi en 20 sekunders tur i stedet for. Sidste sekunder. 3, 2, 1. Husk nu, det koster 30 kroner, fordi så støtter I Nationalparks Thy. Ja. Arbejde for naturen, så vi alle sammen har glæde af det her. Skal jeg love for, og glæde af de tunede knalder, der kommer herude på vejen. Kommer vist nogle stykker nu. Ja, der er nogen, der er bagud, tror jeg, fordi de andre de er indkommet for nogle minutter siden. Det er sjældent, man kan få sådan en oplevelse her for 30 kroner. Ja. Så støt det endelig. Og så vanskeligt var det heller ikke gå op. Jo. Ej. Jo. Det var okay at gå op. Jeg har ikke talt trinene, men det var okay at gå op. Det er heller ikke noget, man gør på vej op. Det er noget, man gør på vej ned. Nå, men god fornøjelse. Ja, tak. Og så skal man jo altså gå sidelæns ind igen, fordi... Døren er ikke ret stor, selv Mette, hun må bukke sig. Ja. Her er så hele mekanismen, der drejer fyret. Eller drejer prismerne. Ja, du går forlæns. Jeg går baglæns. Det hjælper, hvis man lige vrider hovedet lidt til siden. Husk, at du har tællet med det. Hvem tæller? Altså ham der. Altså ham Newton der, da han opfandt tyngdekraften, kunne han ikke have opfundet den sådan galt begge veje, fordi det her er da uendelig meget nemmere. Tænk sig, hvis man kunne gå op i samme tempo, som man gik ned. Og jeg er så heldig, at jeg skal ikke holde ved rækværket for at kunne gå ned ad trapper. Det er jo cirka 15 gange så hurtigt, som da vi skulle op. Hvordan går det deroppe med det? Nå, for lige at give jer et blik af, hvor stor døren var inde i tårnet, så går Mette lige derind og kigger op. Hvordan slukker man lyset, ikke? Det er automatisk. Nå. Fin udstilling her. Masser af fugle. Nu lov med jer. Rør en pels. Rør det forsigtigt. Alle sammen noget, der kan findes i Thy Nationalpark. Hvad er det for nogen med det? Jamen, en ræv, en hare, en grævling, en odder. Nej, det er ikke en odder. Hvad er det for en? Fordi den har ikke nogen... Ja, hvad er det for en? Fordi den har ikke nogen svømmehal. Jeg synes bare, den er for stor til sådan... Det er noget. Er det en odder? Okay. Ja, den har svømmehud imellem. Og den der, det er dem, de udrydder. Morhund. Morhund, ja. Lille Naturhistorisk Museum. Det der, det er altså et godt billede. Ja. Her er blueprints. Så hvis du vil bygge dit eget fyrtårn, så kan du lige komme til målene her. Det var fyrmesterens kontor. Med telefonen. Heller lige, fordi det er altså ikke særlig stort herinde, men der var der møbler som og et pengeskab. Så kunne man sidde og få en passiar med borgmesteren, når han kom forbi, skulle høre, om der stadigvæk var lys i. Flotte stuer. Der er altså lavet café her nu.
hvilket vi jo sætter pris på, fordi vi tror, vi vil støtte dem og skal have os lidt kaffe og kage. Her var den udstue, vi så udefra. Der har vi kunnet sidde nede i solen. Det er jo ikke det eneste fald for fristelsen til lige en sød lille kop kaffe og lidt hjemmebagt kringle. Det skulle jeg tage at prøve. Jeg har en forventning om, at det er godt. Men det er lige med at nyde det her, så længe man kan. Følge vejrudsigten, så skulle det jo gå helt galt fra mandag. Ja, det her er så det sidste solskin og lækker efterårsvejr der. Jamen, vi troede jo også, at den weekend, vi var afsted på Allerød, at det var den sidste sommerdag. Ja. Ej, den var også noget varmere end det her, og det er ikke ret lang tid siden. Nej, det er også rigtig nok. Forhåbentlig på det her tidspunkt, hvor jeg ser det her, så har jeg fået lavet den video om Allerød færdig. Den har du lavet færdig? Nå, sådan noget andet, jeg mangler at lave færdig. Nogle af de andre kanaler, vi følger, der har der været meget snak om, når de kommer til Danmark, det her med vores honesty boxes, det vil sige vejboder, hvor du kan købe ting og sager, og så bare betale. Og så kommer ejeren og henter det lidt senere på dagen. Og det samme gør sig gældende her i Thy. Når man går ind efter kaffe og brød og alt sådan noget, så lader man sine tasker og værdigenstande ligge, fordi der er nok nogen, der kigger efter det. Der er i hvert fald ikke nogen, der tager det. I går, da vi var i vandet, det var nok mest mig. Men alt det der sand på sådan en strand, det er noget for... Altså, det er en døv uden lige. Så da vi kom tilbage til bilen, så brugte vi næsten 15 liter vand på at få vasket os selv, og få vasket skoene, og få vasket sand af det hele. Så vi skal have fyldt lidt op, lige vores reservedunk, den som vi bruger til sådan noget. Og derfor med det taget det her kort om den sydlige del af Nationalpark Thy. Og der kan man nemlig se, der hvor der er shelter på nogle af dem, at der er der også et vandpost. Nu kan man ikke lige se på skyggen der, sådan. At der er også en vandpost. Vandpost her. Det er der sådan mange andre steder. Der er en vandpost her. Og vi skal jo ikke snige os ind og fylde 100 liter på en camper, det kunne vi ikke drømme om. Men at få ind og tage en 5-10 liter i vores reservedunk, det tror jeg godt kan lade sig gøre. Tusind tak, fordi I stadigvæk ser med. Jeg kom til at love, at vi skulle til Nørre Vorupør, men jeg havde lige glemt, at vi havde filmet en hel masse op fra det fantastiske fyrtårn ved Lodbjerg. Så næste gang, der skal vi nok nå til Nørre Vorupør, det lover jeg. Indtil da, så pas på jer selv, og vi ses derude på vejene. Hej hej!